Velkommen til Maribo Torv. Det er en lidt mærkelig fornemmelse at stå her og byde velkommen. Der plejer sådan at være mellem 1000 og 1500 mennesker. Det er 9, har jeg talt. Og det er så det, det må være denne gang her. Men hjertelig velkommen, og nu skal vi så have tændt vores juletræ, og jeg giver ordet til Torben Larsen fra Ugeavisen. For 24. gang skal vi nu om lidt tænde årets julebelysning i Maribo. Og den er som sædvanlig i år hængt op af Østergades elektrikerne. Og det flotte juletræ har Handelsstandsforeningens folk sat op igen i år. Alle de foregående år har det været Lollandsposten, der er stort for arrangementet. Men Ugeavisen Lolland har overtaget forpligtelsen. Vi har spurgt læserne om kandidater og bedt læserne om at stemme på ildsjælene, som har gjort en stor og uendnyttig indsats for Maribo. Sidste år blev det Anja Kovernæl fra Lolland Falster Livredningsklub. Hos hende havde man bemærket den store indsats, og hun fik overdraget en vandrepokal, hvor der nu i år står 40 ildsjæles navne. For at hun ikke skal blive glemt, og der ikke skal blive alt for tomt på reolen, Anja, så har jeg en lille erindringsgave til dig. En lille lysestage, hvor der er graveret i bunden 2019, årets juletræstænder, Anja Kovernæl. Tillykke med det. Tak, tak. Og, nej, det må vi jo ikke. Sådan. Godt, tak for det. Og så er vi klar til at afsløre, hvem der får æren af at blive årets juletræstænder 2020 i Maribo. Følgende blev indstillet. Gunnar Hansen, formand for Røde Kors, og i front i Sprogblomsten, Ebbe Frahm, som støtte til kultur, sport og erhverv, Terkel Jacobsen, en kendt vægter og formand, og formand i bevaringsforeningen By og Land, Lise Frederiksen, meget aktiv i den varme stue gennem Røde Kors, Biver Christensen, allesteds nærværende formand for Maribo Handel, familien Hemmingsen, for levering af det store flotte juletræ til torvet, ikke kun et år, men to år. Finn Larsen for hans tusindvis af timer i Maribo Kajakklub. Max Christensen, formand for Maribo Turistforening for Nord, Syd og Midtlolland. Jørgen Brædder, formand i Maribo Boldklubs Venner og aktiv i mange andre foreninger. Bo Balsmidt, formand i Maribo Roklub. Alle 10 kandidater og aktører er ihærdige ildsjæle, der hver på deres måde har gjort og stadig gør en stor indsats. Til alle jer vil jeg sige hjertelig tillykke. Jeg tror på, at indstillingen til at tænde årets julebelysning er et stort klap på skulderen for jeres store arbejde og jeres dejlige indsats. Den indsats er ikke gået ubemærket hen. Desværre er der kun én, der kan tænde årets juletræ. Og vores læsere har stemt. Mine damer og herrer, årets juletræstænder 2020 er Jørgen Brædder. Tillykke, Jørgen. Værsgo at komme nærmere. Ja, hej alle. Det er ikke så mange i år. Mange årsager. Og tak for ordet til Torben. Jeg er meget beæret, overrasket og taknemmelig for at få denne store ære, som det er at tænde juletræet her i vores dejlige by Maribo. Og tak til Ugeavisen Lolland for denne konkurrence og for jeres villighed til at indstille mig som juletræstænderkandidat. Tak til alle de læsere af Ugeavisen, som har stemt på mig. Det er jeg rigtig glad for, helt personligt, men også glad for den, på vegne af mig på Boldklubs Venner, som jo også på denne måde får opmærksomhed. At tænde lys her i denne juletid er jo i sig selv helt unikt, og det er dejligt. Men jeg føler også, at lyset markerer lys for fremtiden i denne noget triste coronatid. Husk nu at støtte vores dejlige by Maribo med at købe en masse gode julegaver her lokalt. Og skulle I få brug for nogle brugte gode ting, så har vi også juleåben i
den store julepyntede butik, som jo ligger lige her hen i P. Hattens Gård. Men mange, mange tak for indstillingen og for valget af mig. Tusind tak. Ja, så er der lige det fysiske bevis. Ja, tak. Vandrepokalen, ja. Hvor der er en masse prominente navne, ja, gennem tiderne. Ja. Den skal du have hjemme og stå på reolen. Tillykke med det. Tak. Så skal vi have tændt julelysene. Det skal vi, ja. Tæller du ned? Ja, det gør jeg. 3, 2, 1, tænd! Der var den. Den holder du? Den holder jeg.